Ja, og nu skal vi så lære, hvordan man omskriver en brøk til procent. Så ja, før vi går og begiver os livet, så skal vi jo lige huske på, at 1% det svarer til 1 hundrededel. Så 1% det er egentlig det samme som 1 hundrededel. Ja, hvis ikke det kommer op før, så er det på grund af de to nuller her. Og streg i midten, det er ja, 100. Så hvis du har en brøk, og du så skal få den om til procent, så bliver man nødt til at kunne ligesom, det modsatte af forkorte er ligesom forstørre den, hvis man kan sige det sådan, så der kommer til at stå 100 her i nævneren. Så hvis vi tager en normal brøk, hvis vi siger 2 femtedele, og så skal vi finde ud af, hvor meget den er i procent. Så det vi skal gøre, vi skal finde ud af, hvor meget vi skal gange til nævneren med, før at det bliver 100. Så jeg ved, at 5 skal du gange med 20, før at du får 100. Så her siger du gange 20. Men her så bliver du selvfølgelig også nødt til at gange 2, altså tælleren med 20. Og ja, så får du 40, fordi at 2 gange 20 det giver 40. Det burde I også vide. Og 5 gange 20, så det giver 100. Og så har du 40 hundrededele. Og vi ved, at 1% er 1 hundrededel, så derfor må 40 hundrededele være 40%. Ja, det var det.